Godmorgen, Jill. Godmorgen. Jeg har faktisk, altså jeg er allerede stået op og sådan noget. Jeg lagde mig bare tilbage i min seng. Men i dag, der skal jeg til Odense. Og jeg gider faktisk ikke at være en af de der tanden, hvor det er, man bare så fortæller alt, hvad man skal, inden videoen går i gang. Fordi hvis I bare følger med, så kan I jo se, hvad jeg laver. Jeg har lige fundet ud af, at der er hul i mine nylonstrømper. Og det sker rigtig, rigtig tit. Nu bliver jeg nødt til at gå ind og stjæle nogen fra min mor. Hej, Lille! Okay, det her hjælper ikke. Min concealer ser så lys ud på kamera. Jeg sværger det ikke, så slemt i virkeligheden. Fortæl bare lige lidt om, hvad jeg skal. Jeg skal i hvert fald til Odense nu her. Lige om lidt, jeg tager bussen sådan om 45 minutter eller sådan noget. Og så skal jeg da sammen med Katrine. Og vi skal i Rosengård Center den her gang, der er vi aldrig. Senere så skal jeg mødes med Anna, og så skal vi se Tupac-filmen, som jeg glæder os fucking meget til. Det er spændende, enten så er den mega dårlig, eller så er den mega god, sådan lidt. Men ja, nu vil jeg spise min mad, så jeg kommer for sent til bussen, for det sker tit, når jeg vlogger. Hey, min ring! Jeg har lige sendt et fødselskort til en af mine venner, som er på efterskole. Michael, kender ham godt. Men altså, han har fødselsdag om 2 dage, så medmindre at det bliver sendt med en jet, så når det nok ikke frem. Hvilket er virkelig dumt, men jeg kunne ikke finde de frimærker, jeg havde købt, men så fandt jeg dem lige. Og jeg har sat sådan 2 frimærker på. Jeg aner ikke, hvor mange frimærker, der skal på et kort, så jeg er sådan lidt bange for, at der skulle have været flere på, at jeg får en bøde, eller... ja, faktisk er det ham, der får en bøde, hvis der er, tror jeg. Men ja. Vi sidder lige nu på McDonald's, fordi Christine hun blev rigtig sulten. Og det er måske lidt mærkeligt, men jeg har tænkt mig at gå på Jensens Bøfhus bagefter og spise. Ja, soft ice. Så sunde som vi er. Det smager lige meget frit. Ja. Har du ikke vundet med sommerchancen? Sommerchancen, den virker ikke. Man skal kigge ind i den her gang. Jeg kommer til Texas Job. Ja. Vi er som sagt på McDonald's, og bagefter har vi tænkt os at gå ind i Rosengård sådan noget, som ligger lige derovre. Vi ved egentlig ikke, hvad vi... Jo, vi skal i Sarah. Ja, selvom der er sommersøj. Ja. Det er dejligt sommervær. Det filmede jeg bare lige Rosengård Center. I am powerful. Den der sang, den er så dårlig. Nej, den er dårlig. I am wonderful. Den er så dårlig. Ej, du skal ikke være så... Jeg bliver sådan ikke være natural. Hvad er planen? Vi er på vej på det nye Jensens Bøfhus. God vinkel. Ja, meget. Og så tager vi IKEA, vi er meget fordi irriteret på Jens. IKEA, det er altså sjovt. Men jeg tror ikke, vi skal købe noget. Nej. Men jeg skal ikke have noget, skal du? Nej, det tror jeg ved det ikke. Vi skal bare spise. Vi skal køre rundt i vognene, og så skal vi prøve at synge. Ja. Vi er på Jensens Bøfhus nu, og vi har taget ind for Katrine, hun kan køre. hvad hedder det? Tag selv op dig, men jeg skal egentlig ikke have noget, fordi jeg har spist. Så. Fuck, det er dejligt det her. Vi har også fået det i nogle andres kopper nu, har det ikke det? Jensen is changing. Det er virkelig sad. Her skal jeg en senere. Uden Katrine, fordi Katrine bitch gider så god film. Jeg gider ikke så 20 penge. Hold nu kæft. Hold op! Nå, filmede du? Ja! Vi er i IKEA. Fuck, han er fynsk, ham der. Vi har lige taget rulletrapperne med sådan en indkøbsvogn her. Og der var nogen, der kiggede meget mærkeligt på os, for vi kunne ikke finde en elevator. Der er ikke særlig mange mennesker. Nej, det er vildt mærkeligt, men det var svært, jeg ved ikke. Det, jeg glemmer hele tiden, at andre er på arbejde. Ja, vi tog så hjem til Katrine.
finde en film. Jo, lad os. Okay, vi sætter os bare i din stue, ikke? Ja. Katrine har gæster, det er derfor, du larmer lidt. Vi tog hjem. Det var også en mega hård dag. Ej, hvad er det, vi ser? Skal jeg lige skifte? Skal vi så om og sang? Nå. Okay, jeg ved nok, om vi kan tage hjem. Vi er stadigvæk i IKEA. Det var virkelig dårligt. Ej, vi vil gerne hen og prøve nogle senge. Hvis ja. De har vandsenge, men det ved jeg ikke, om de har. Ej, det tror jeg ikke. Så jeg bare jeg altid tænkt, ja, at prøve en vandsenge. Men jeg tror bare, at have en vandsenge, det må være sådan... Meget irriterende. Ja, det tænker jeg også. Vi ruller videre. Min tur til vognen, ikke? Katrine! Ej, det er hyggeligt. Det er hyggeligt. Det er sommerhus, synes jeg. Åh, ja. Så vil jeg altid være din far. Ej, jeg elskede den sang, der var lille. Ja. Katrine har så lagt tre af dem her i vores kurve. Tre roller. Ja. En gang. Fuck, det er trist. Det kan jeg ikke mere engang. Ej, jeg kan gemme mig i den her. Kan du ikke lige prøve at dreje mig rundt? Kan man dreje sig i den? Ja. Det tør jeg altså ikke helt. Jo! Hvad sker der? Hvordan kan jeg dreje dig rundt? Den kan sgu da ikke drejes. Ej, det kunne den. Altså, jeg tror det ikke, så tror jeg... Kan den ikke? Måske fordi, jeg er for tyk. Nej. Nej, det er fordi, jeg er for tyk. Men hvad er det, altså? Jeg vil da gætte på det. Er det ikke en handsk? Nej, det er sgu da et behåret ben, er det ikke? Lavmusben. Vi er i en elevator. Jeg hader elevatoren, men jeg prøver bare at... Man kan ikke se det på, når du hader det. Nej, det kan jeg overhovedet ikke. Ej, jeg må elske Trine. Rygflæder. Trine, dit svensk er rustent. Anna så godt. Så er vi ved at være færdige for i dag, og nu skal Christine i biografen og se en eller anden Tupac-film. Altså, du er ved at være færdig for i dag. Ja, jeg er ved at være færdig for i dag. Hej, men Christine, hun fortsætter simpelthen sine vilde oplevelser. Og hun skal i biografen og se Tupac. Og altså, det er simpelthen ikke noget for mig, IKEA. Så... Hvor er du hen? Jeg tror lige, jeg springer over. Katrine, Anna spørger, om du tager hjem nu, eller om du er der, når hun kommer. Hun jeg er tror, jeg tager hjem nu, fordi at, jeg gider simpelthen ikke se den film. I'm in love with you. Kan man se? Anna? I kan overhovedet ikke se noget. Totalt fokuseret. Vi er faktisk ved at sende Katrine afsted. Bus, som er lige der, og vi ved ikke, om hun når at sige hej til Anna, inden hun skal ind i bussen. Det er faktisk ret trist. Hej hej. Hej Anna. Vlogger du det? Ja. Det var smart. Ja, det kan man godt forstå. Ja. Godt, vi har fået vores mad, og vi spiser på Sunset. Og vi skal snart ind til film. Jeg føler alligevel, der er mange, der kender ham. Vi har lige set filmen, og... Shit, det var fucking god. Fuck, jeg fældede faktisk en tårer, gjorde du også? Christine, hun tudbrød. Ej, så slapper vi lige. Ej, den er fucking god. Altså sådan, vi vil anbefale, men det er jo nok kun, hvis man så kender... Altså ved, hvem han er, at den er god, går jeg ud fra. Det ved jeg ikke, altså sådan, om den er interessant, hvis man ikke ved det. Der er måske nogle ting, der er lidt svært at forstå, hvis man ikke... Det var fucking god. Også var, der var virkelig mange andre rappers, eller det var så ikke dem, der var med, men sådan, det var så fedt. Jeg lyst til at høre Christine. Eller hvis I var på se hendes nylonstrømper, fordi de er godt nok flinset as fuck. Jeg ved ikke, om man kan se det. Her. Der tror jeg godt, man kan se. Jeg synes, det er ret dømmende, men jeg er sådan, hvor smidigere. Ja, der var sgu nogen, der kiggede lidt mærkeligt. Ja, hvordan starter det? Det er jo kun dumt. Jeg føler mig helt høj ved lyder lige nu. Det var efter, man havde set en god film, så alting det var. Du har en eller anden eller? Mig og Anna er på vej hjem til mig. Og vi er ankommet i Svendborg. Og min mor, hun er her. Hjem, og så skal vi se 21 Jump Street, hvis de har det på Netflix. Og høre noget Tupac, og så skal jeg nok redigere det her. Ja, det skal fordi, særlig højt. Nej, natten er ung, og ja. Hold da okay. Natten er ung.